Der er atletik på DR2 om 5 minutter. Her på DR1 kan du møde Birte Kjær, Jørgen Hjorting og 3 kongelige tenorer i fællessang på Bakken. Mange tak. Og hjertelig god aften til fællessang på Bakken. Det er jo det eneste tidspunkt overhovedet på året, hvor jeg har noget til fælles med vores statsminister. Vi har begge brug for jeres stemmer. Husk at synge med. Det gælder også jer derhjemme. Vi har god opbakning som sædvanligt. Et dejligt orkester og kor her. Skal vi klappe af dem? Tornby-koret herovre. Og som rosinen i pølseenden. Henrik Krogsgaard. Nydelig ung mand. Og så ikke at glemme jer selvfølgelig dernede, fordi det er jo faktisk jer, der spiller hovedpersonen i aften. Så lad mig lige høre, hvordan stemningen er. For oven over alting. Helt utroligt. Tak skal I have. Se, 1966, det vil sikkert interessere jer, der gik jeg i giftetanker. Og så gik jeg og øvede mig på at fri, og det nemmeste var selvfølgelig at indspille en grammofonplade, hvor det hele var på. Der lyder sådan her. Det hus, jeg har bygget, det er blevet færdigt, med møbler og lamper og blonde gardiner. Og hvis du nu synes, at det er dig værdigt, så spørger jeg dig her, om du vil være min. Jeg lover dig troskab i lyst og i nød, og hvis du vil dele mit daglige brød og lave min kaffe og koge min grød, så venter jeg bare på dig. Og siger du ja, så jeg ved du kan vindes, og tror du på løftet jeg giver dig min ven, så bliver jeg det gladeste menneske der findes. Og nu vil jeg lige have sagt det igen. Jeg lover dig troskab i lyst og i nød, og hvis du vil dele mit daglige brød og lave min kaffe og koge min brød, ja, så venter jeg bare på dig. Men giv mig nu svaret, for huset min eje, det er tomt uden dig, skønt i fineste stand. Sig ja i en fart, det var ikke af vejen, så går vi til præsten, så hurtigt vi kan. Jeg lover dig
påske i lyst og i nød. Og hvis du vil dele mit daglige brød og lave min kaffe og koge min grød, så venter jeg bare på dig. Kom så! Jeg lover dig troskab i lyst og i nød. Og hvis du vil dele mit daglige brød og lave min kaffe og koge min grød, så venter jeg bare på dig. Ja, så venter jeg bare på dig. Og jeg skulle hilse at sige, at den virkede. Den gjorde det i 33 år. Nå, det er en helt anden historie. Nu skal vi have fint besøg inden fra Kongens Nytorv. Nærmere bestemt Det Kongelige Teater. Vi skal have 3 herrer, der kommer her i dejligt afslappet tøj for at synge nogle melodier, vi alle sammen kender. Mine damer og herrer, jeg vil gerne byde velkommen til de 3 kongelige tenorer. Se det lysne igen over engen. Vi fortinder sol efter regnen. På kornet det går det bunende jord. Som det vilde når himlen på englene går. Påsken går en så dejlig, bliver en strålende køerne står stille og æder. De er skabt for de jordiske glæder. Og ikke et kvejk gider se efter mig. Skønt jeg synger så kønt på den så lyse vej. Påsken morgen så dejlig, det bliver en strålende svært at bevare fornuften, når det glitrer og synger i luften. Og ens hjerte truer med at sprænge sit bur og fly hen til den eneste pige, der dur. Påsken morgen så dejlig, det bliver en strålende dag. Wow! De 3 kongelige tenorer. Elegante. Herlig musik. Ja, det er herlig musik. Ved du, hvem der har skrevet det? Nej, men det er fra en eller anden operette, ikke? Nej. Er det? Nej. Opera. Det er opera? Nej, heller ikke. Nej. Musical. Musical. Rodgers and Hammerstein. Det var jo dem, der skrev alle de store dengang. Ja. Ved I hvad? Jeg ved, altså, de 3 kongelige tenorer, jeg synes, jeg har hørt om det før. Er der nogen, der render rundt og efterligner jer i ude? Ja. Det må vi sætte en stopper for. Der rygtes rundt omkring, jeg ved ikke, om det er sandt eller ej, at der findes en vis overvægtig italiensk herre,
sammen med 2 ældre spanier, der tjener en hel masse penge med at efterligne os. Er det sandt? Er det ham der, hvad hedder han, Helmut Lotti? Pepperoni. Nå, Pepperoni. Jeg tror, det var Helmut Lotti. Pepperoni, Domino og Caramba. Okay. Ja. Men vi er glade for, at vi har jer. I er lokale, og I kan jo bare det der. Hvordan er det at synge andet end opera? Det er dejligt. Det kan jeg godt lide. Det er dejligt. Du er da ikke så langt fra opera til musical. Nej, det er det. Men alligevel. Men der er faktisk et spring til den næste melodi. Fordi den melodi, vi blev enige om, vi skulle synge, fordi vi skal have noget fællessang, det er det drejer sig om. Det er, at de 3 kongelige herrer vil faktisk synge en melodi fra en Far til 4-film. Så 3 kongelige og Far til 4. Hvad siger det? Det er en ordentlig cocktail. Men den handler jo lidt om sæsonen og vejret, ikke? Ja. Hvad skal vi høre? Lad os skal. Sol, sommer og søndag. Okay. Det er en prægtig dag. Det er en mægtig dag. Sindet jubler, ingen trupper blåfer ud i hatten. Nej, det er en herlig dag. Slet ingen særlig dag. Men den er der alle hjerter jubler rent privat. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det giver din ansigt blev så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. De lyser sig og skal du se. Den kan der hurtigt nævne træ. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smile frem i solsigt og søndagshumør. Du bliver i godt humør. Du får en flot kulør. Glem til skat og dit og dat og vædderpiner, ja. Ud i de grønne skov. Bort for kontoret stå. Glem butikken og fabrikken. Nyde livet her. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det bliver dit ansigt jo så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. De lyser sit og skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne træ. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil og vær i solsigt og søndagshumør. Tit føles ugen trang. Tit føler man en trang. Det kan være svært at få en søndag til at gå. 6 dage tæller vi. Med glæde tæller vi. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det bliver dit ansigt jo så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. De lyser sit og skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne træ. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil og vær i solsigt og søndagshumør. Grønne er alle træer. Vi mødes alle her. Friske drenge, smålte piger og derfra til 4. Smilende kommer de, når stilet sommer i. Alle glæde, højde, øjne, kønne, vilde der. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smile frem, det bliver dit ansigt jo så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. Så sig og skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne træ. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil og vær i solsigt og søndagshumør. Far til 4 og de 3 kongelige tenorer. Det var flot musik, var Henrik? Ja, det må vi sige. Har du klaret sig noget også? Ja, det gik da meget godt. Ja, jeg synes, det gik fint. Er du klar over, at vi skal have en sang nu, der handler om dig?
En sang om mig, det må være den her. Denne fane ny og god giver jeg til. Nej. Nå. Du er med i det næste danstop-potpourri. Og der har du været soldat. Det er mange år siden. Ja, det er det. Men jeg var stor og kæk og dejlig. Ja, det er godt med dig. Lad os komme i gang. Som soldat er Henrik ikke noget fund. Ikke nogen stor atlet, han er vist lidt for rund. Hver gang han skal marchere, kan han ikke gå i takt. Og han sover altid på sin vagt. Så tager de blot hans frihed, det synes jeg er synd og skam. Nu ringer jeg til chefen selv og siger til ham. Og jeg har set, hvor storken bor. Ung og fuglefri har jeg rejst i syd og i nord. Men alt det der er glemt nu. Livets blinde passager har tommelfingeren nordpå nu og vil aldrig rejse mere. Du er en blå viol, du er den varme sol, du er den forårsglade lærke, du er et lysegrønt symbol. Du er en rosestor, du er den rene luft, du er så god at komme hjem til. Så kører vi, for så går vi til Enkebal, hjemme i vor dansehal, for der er fest og god musik. Er du træt og sur og bleg, så bare denne vej, for der er også plads til dig. Jeg kender mange søde piger, der har en ven, men når hun siger, kom, vi går til bal på kro, så ser han altid mukken ud og ligner mindst det sjette bud. Jeg forstår, hun mister tro. Kom så, for så går vi til Enkebal, hjemme i vor dansehal, for der er fest og god musik. Nu skal vi hilse på en af vores allerpopulæreste sejler, som til daglig sejler rundt i en rød gummibåd. Og så går hun aldrig til bal uden trusser. Her kommer Birthe Kjær!
Per Frans. Han var så galant og det bedste, som jeg havde mødt udenlands. Arrivederci Frans, jeg er fra Vidersans. Nu må jeg rejse min vej, skøn jeg elsker dig. Min ferie er slut for mig. Arrivederci Frans, det bliver vores sidste dans. For jeg må rejse min ven, men kommer igen. Arrivederci Frans. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er gummibåd, der er for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er gummibåd, hun for høj om mig. Den har hverken sejl eller motor ombord. Hvad skulle man dog bruge det til? Det er man forelsket af drivkraften stor. Man når det man vil. Sat dig igen. Pas på den knald. Røde gummibåd, for det er gummibåd, der er for sig. Pas på den knald. Røde gummibåd, for det er gummibåd, der for sig. Når alting bliver for kedeligt, eller dagen bliver for grå, så bruger jeg min lille hemmelighed. En tosset lille rejse, jeg har hittet på, som handler om det bedste, jeg ved. Sommer, sommer, sol, havet og blæsten og dufte kaffefol. Sommer, sommer, sol, en himmel som blå som viol. Wow, wow, wow. Sommer, sommer, sol, havet og blæsten og dufte kaffefol. Sommer, sommer, sol, en himmel som blå som viol. Tak for sammen. Dejlige melodier. Ja. Jeg kender dem jo lidt. Days. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har lavet de melodier sammen i de gode gamle dage. Det har vi nemlig, Reimer. Ja, men de holder jo stadigvæk. De holder stadigvæk og har fået en renaissance, så børn, unge, ældre, alle synger med på Gummibåd og Sommersol. Det er herligt. Ja. Men det startede jo helt tilbage i, var det 68? 68, ja. Den kan I godt lige høre, det kan seerne også derhjemme. Faktisk var jeg blevet indbudt til at komme på en restaurant i Aarhus, der hed Ja, La Cabana. La Cabana, hvor en ganske ung, nervøs pige skulle synge, og jeg skulle høre hende og give min bedømmelse. Ja, det var lige som at være til eksamen, kan jeg huske. Det var det også for mig. Du sang pragtfuldt, som du stadigvæk gør, men det jeg ikke var forberedt på, det var faktisk, at da du var færdig med at synge, så kom det en impresario op til mig. Han gik op på scenen, så sagde han, "Nå, Johnny Reimer." Og der var hele verdenspressen samlet, og din familie og hans familie. Og det var pinligt. Og så sagde han, "Vil du så skrive pladekontrakt med hende?" Og jeg tænkte, der ryger både tomater og alt muligt op, hvis du siger noget som helst andet end ja. Selvfølgelig sagde jeg prompte, og så skrev vi pladekontrakt. Ja, det gjorde vi. Så Tak det skal du have. Det vidste du allerede om aftenen, da du gik hjem. Ja. Ikke? Jeg gik hjem og vækkede min mor der klokken 3 om natten og sagde, jeg skal lave en plade. Det er min skyld. Ja, det er. Ja. Og så har det været slag i slag det hele, og Det du har har det. stadigvæk fart på. Fuld fart på. Og du så rundt med de 3 gemaler. Ja, jeg har fået Det er ikke 3 dem, gemaler det nu. var ikke dem, der stod her før, vel? Nej, det var ikke Okay, 3 nå. tenorer, det er 3 gemaler. Okay. Ja, og vi farer landeri rundt og optræder med Du har faktisk ikke gamle tid og til at nye være her sange. nu. Ja, det er du fuldstændig. Hvad var klokken? Det er du fuldstændig. Ja, den er nu. Ja. Nej, nu må jeg hjem. Luften er kold i nat. Tag ingenting fra. Jamen, luften er kold i nat. De lukker for støv. Du er yndig som aldrig før. Halv præcis. Men nej, din hånd er kold som is. Min mor, hun vil ikke Aldrig gå vågne. ud i Min togen. far vil tænde lys og stå Tag en kop te, bare en og kop. spejde mod havet. Sæt dig nu lidt i Kun krogen. lige
tak, ikke mere. Stop. Hyld dig lidt, mens jeg skænker op. Vores nabo vi tror. Der er ikke en bil at få. Tak, skål med os to. Der er mindst et par mil at gå. Det er slet ikke let Jeg elsker din at skønhedsplet. sige farvel. Du er Mona Lisa i pastel. Jeg burde sige nej. Nu Bliver går du jeg. her lidt, forstår jeg. Vi kunne jo slå krone og Kom, plads. så skal jeg lægge din Det hat. nærmer sig Hyld 12. dig og bliv her. Men luften er kold i nat. Ja, sådan lød det i 1936. Det var dengang herren altid forførte damen. Men nu skriver vi jo år 2001. Og nu må man sige, nu er der jo ligesom sket nogle ting. Fordi nu er det jo efterhånden lige så meget kvinden, der prøver på at forføre manden. Og nu er det så blevet min opgave at prøve at forføre den ualmindelige sexede herre, som står her ved siden af. Det bliver nok ikke nemt. Nej. Nu må jeg gå. Jamen, luften er kold i nat. Jeg er simpelthen må. Jamen, luften er kold i nat. Du har været sød. Din mund er en Men rimelig nu rød. er det bedst. Det er stærkt og kan med storm og blæst. Min søster vil være så Det skønnig. klæder dig at være Min uden bror, han lys. sladrer straks til min far. Brødre er det bedste, man Min har. tante vil sige ulydig. Klæder dig at være uden Måske en cigaret, hvis du har. Kom og se min indbyggede bar. Nej, for jeg går. Det pisker med regn og sne. Hej, du uler mit hår. Kig selv på vejen og se. Nu må det være slut. Man lever kun et Nu minut. må jeg hjem. Nu tager jeg gin og vermut frem. Familien vil få den Tænk, følelse. hvis du får en At forkølelse. jeg er blevet gal og besat. Dør måske, og så er jeg forladt. Klokken er 12. Hyg dig og bliv her, for luften er kold i nat. Ja, luften er kold i nat. Ja, luften er kold i nat. Det lykkes. Jeg skal lige tørre dig lidt om munden, Henrik. Det ser dumt ud. Tusind tak. Smager meget godt. Jeg vidste, han var ude på at overtage showet. Jeg skal til at gå til klaverspil nu. Så bytter vi rolle næste år. Tak skal I have. Er I klar til noget mere fællessang? Alright. Her kommer Kammerat med solen og et par andre gode gamle danske melodier. Ja. Se kammerat med solen, bedste ven med himlens blå. Lidt som fuglen på sin fjer, der er faktisk noget mere, som vi alle bør forsøge på. Og børnene i skolen skulle have undervisning i, at der er den dag i dag stadig noget at grine af, hvis man har en smule fantasi. Folk er alt for villige til at skumle. Så er der skidt, så er der skat, så er det nat med dit og dat. Er der gud, vi kan da tumle og se nu i det fri. Vi kan ligge i en grøft og være kammerat med solen, bedste ven med himlens blå. Selvom alt er godt i godt, bliver det nok om sider godt. Det er det, vi gælder om at nå. Og alle fugle fløjter på en sang om kærlighed. Rundt i skovens kroner kommer nævene på glæde. Og lærken og herr Solsort synger søde elsker sol. Og de frække spurve nynner med i blandet kor. Ja, selv den gamle ule brummer med i lystigt lag. Og for nat og galene er det en hjertesag. Så hvorfor skal så vi to ikke også fløjte med, når hele verden fløjter på en sang om kærlighed? Hey, har man et hjerte, der banker uroligt, så er det, fordi der mangler noget der, nemlig en hjertens kæg. Og længselsfuld går man omkring, og en skønne dag får man et brev, hvor i der står min skat. Kom
Det går helt godt, synes I ikke? Synger fantastisk med. Jeg kan også høre nogen derhjemme, der synger virkelig godt med. Kunne du høre nogen derhjemme? Jeg tror, men det kan blive meget bedre nu. Tror jeg med de næste numre, det er virkelig nogen folk kender. Det er det? Ja, det er mener du, det ikke er noget, folk kender det? Eller? Nej, men jeg tror, den næste gæst er noget helt specielt. Det tror jeg også. Det er jo ikke en sanger. Til gengæld er han måske en af Danmarks mest populære kunstnere på den måde, at han har siddet i radioen i 40 år. Og måske en af de allermest kendte stemmer, vi overhovedet har i dette land. Ja, og vi har fået ham til at synge i dag. Ja. Han har fået 25 priser som den mest populære radiovært igennem mange, mange år. Men i dag skal han prøve at synge sang for jer alle sammen. Her kommer De ringer, jeg synger. Jørgen Hjorting! Du til verden, smiler den igen til dig. Livet bliver så lyst og let. Sårene forsvinder, alting bliver nej. Alle døre åbnes med et sæt. Smil til alle mennesker, smil til hele moder jord. Lige meget hvem og hvad og hvor. Jeg smil til hinanden. Smilet gør dig glad. Smil til hinanden, hver dag uden ad. Prøv selv, hvordan hver dag bliver fest. Smil til hinanden, i øst og i vest. Det er måske for meget sagt, men ærligt talt, jeg tror, tiden blev lidt mere stabil. Al den kævlestrid, der findes her på denne jord, tror jeg kunne klares med et smil. Hvorfor gå og skændes med hinanden dag for dag? Der er der nok, som vi kan smile af. Så smil til hinanden, smilet gør dig glad. Smil til hinanden, lær det uden ad. Prøv selv, hvordan hver dag bliver fest. Smil til hinanden, i øst og i vest. Vi har alle dyder, lige så vel som vi har fejl. Husk især det sidste ord. Du har også dine, prøv at se en sjæl i spejl. Men det gør så Gud da ikke spor. Fejl og dyder, herre Gud, vi er dog hver især. Mennesker, så husk nu dette her. Ja, smil til hinanden, smilet gør dig glad. Smil til hinanden, lær det uden ad. Prøv selv, hvordan hver dag bliver fest. Smil til hinanden, i øst og i vest. En meget altid herre, Jørgen Hjorting. Tak, det her. 40 års karriere, Danmarks Radio. Ja. Startede i 60 Yes, sir. med at lave popmusik. Ja, Altså, jeg var faktisk før Mylius. det var det. Var det ikke sige, vi kan lide? Jo. Med afstemning, så kunne man trykke på en knap og sige, han skal være populær næste uge. Ja. Og så fulgte Danstoppen. Danstoppen, ja, det var jo dejligt at genopleve. Det er der til Frans og de andre. Ja, ikke? Jo. Det er nummer 1'ere. Ja, Jeg, det var... jeg lå nummer 1 på Danstoppen i 68 med De Violer, du plukker. Den første.
Og så kom der kunne hjælpe med en pige fra Aarhus og puffede mig af med arrivederci til Frankrig. Ja, det var da godt, det var hende. Skulle aldrig tage til Aarhus. Kan vi lokke dig til at synge nummer mere? Jeg synes, at vi skal have sådan en valg. Du sagde lige, det koster ikke noget. Koster ikke noget. Okay. Kan vi få et nummer mere? Vi tager Hvad skal det være for en? Sønnen af Vince Valsen. Hvor stammer den fra? Ja, for det stammer fra Norge, Bjarne Amdal. Er det rigtigt? Der er folk fra Norge også? Er det det? Dernede. Hej med jer. Nå, jamen, hej så. Ja, Nej, det er jo svensk. kommer fra hele verden. Er den svensk? Nej, men hejsan, det er jo svensk, ikke? Ja, nu må du bestemme dig. Ja, det må jeg bestemme. Lad os nu få søndenvinden. Goddag. Okay, Jan Jorsing. Pigen sagde til sønnen Vind, du må ikke være en drillepind. Lad være og røre min nye hat, for jeg skal til bal med min elskede skat. I hat med søn og blomster på, og nogle med hvide og øjne. To hvide sko, så små, og frugter så spændende tynde. Og pigen gik i søndenvind, så yndefuld kysset af solens skin, gik op og ned af vor allé, så alle som boede der nu kunne se en hat med søer og blomster på, en kjole med hvide og øjne, to hvide sko, så små, og frugter så spændende tynde. Og pigen kom i søndenvind og mødte sin ven midt i solens skin. Og når man er til bal i høst, så bærer man ind til sit bankende bryst en hat med søer og blomster på, en kjole med hvide og øjne, to hvide sko, så små, og strømper så spændende tynde. Og dansen gik i søndenvind, de dansede kind mod kind. Hun var så sød og let på tå, så alle i dansen stod stille og så. En hat med søer og blomster på, kjole med hvide og øjne, to hvide sko, så små, og strømmer så spændende tynde. En morgen kryb i søndenvind, de dansede stadigvæk kind mod kind. Et enkelt kys, og to og et tre, de håbede begge, at ingen kunne se. Med søer og blomster på, en kjole med hvide og øjne, to hvide sko, så små, og strømmer så spændende tynde. Og pigen sover sødt i ro, og drømmer, de danser endnu, de to. I stuen ligger spredt omkring, på gulvet i stolen, de yndigste ting. Med søer og blomster på, og kjole med hvide og øjne, to hvide sko, så små, og strømmer så spændende tynde. Tak for sangen, Jørgen. Mr. Jørgen Jorting. Ja. De går hurtigt sådan 3 kvarter, hva? Når man er i godt selskab. Vi har ikke mere på programmet her i aften. Men vi er jo tilbage igen i næste uge. Samme tid, samme sted. Så er der kun én ting at sige. Det er tak til vores store kor og orkester heroppe. Tak til publikum og vores medvirkende. It's
til vores medvirkende til Birthe Kjær, Jørgen Hjorting og de 3 kongelige tenorer. Tak til vores publikum på gensyn. Jeg beklager meget, at vi havde problemer med billedkvaliteten i denne udgave af Fællessang på Bakken. Lige om lidt er der TV-avis.